Lise Granerud fik i 2008 konstateret MDS, en sygdom, som også kaldes præleukæmi, fordi den kan udvikle sig til akut myeloid leukæmi. Den langvarige behandling var hård og ekstremt trættende for Lise. Jeg synes, at det var så rædselsfuldt, fordi at jeg vidste, at det skulle jeg i hvert fald i 3 måneder, måske mere, at jeg, hvad kan man sige, halvt i spøg og halvt i alvor spurgte en sygeplejerske, om ikke de kunne lægge mig i koma. Og det må man ikke sige, sagde hun så. Men det er jo fordi, at jeg synes ikke, det var et liv. Lise Granerud har altid haft et liv med fuld fart på og ofte med fokus på at hjælpe andre. Blandt andet som hjælpearbejder i Afrika. Inden da var jeg et menneske, som kunne hjælpe andre mennesker. Og det har jeg svært ved i dag. Og jeg ved, det er lidt ligesom jeg ved, jeg har en stor harddisk, og folk ved, hvor meget jeg kan, men jeg kan ikke ret længe ad gangen. Og derfor går det jo ud over min personlighed, fordi jeg kan ikke være den person, jeg var før, og som et eller andet sted inden i mig er der. Men jeg har bare ikke overskud til at være det. Det hele startede med en langvarig og voldsom menstruation, og på vej hjem fra en ferie opdager Lise noget på sin arm. Men jeg havde også for eksempel sådan et appelsinstort blåt mærke her, som kom på hjemvejen, udover at hvis jeg kløede mig, så løb der sådan blod ud, ligesom sådan en uhyggelig film eller sådan noget. Hos vagtlægen bliver Lise sendt hjem igen, trods hendes svage tilstand og blødninger i huden. Herefter ringer Lise til gynækologen, som heldigvis har et afbud. Gynækologen får taget blodprøver, og næste morgen ringer hun til Lise. At en læge ringer til en kl. 8 om morgenen dagen efter, man har været der og spørger, hvordan man har det. Jeg var helt paf. Jeg er ikke så tit, at de ringer og spørger, hvordan man har det, men jeg havde det sådan set udmærket. Jeg var bare svag. I dag er Lise lige så taknemmelig for gynækologens hurtige indsats, som hun er vred på vagtlægens manglende professionalisme. Hvis jeg ikke havde fået et afbud hos gynækologen, fordi jeg jo havde været til vagtlægen, så kunne jeg da gået 14 dage mere, så kunne jeg være død. Fordi at mit eget immunforsvar ødelagde mit eget blod så hurtigt. Lise blev indlagt på Rigshospitalet med det samme. Efterfølgende får hun behandling, som kan give forhøjet blodtryk, som man så skal medicineres imod. Men under en af behandlingerne for det høje blodtryk, finder både Lise og lægerne ud af, at Lises mand Claus kan noget helt særligt. Og så en af de gange, hvor det bare var meget for højt, så sagde han, at hellere tage en til, fordi inden han begyndte at give alt for meget medicin. Og så tog jeg en dyb indånding, og Claus holdt mig i hånden, og så faldt det væsentligt. Det tog de en ny måling, og så behøvede jeg ikke mere medicin. Ja. Lise og Claus har sidenhen fået meget gavn af Claus' beroligende evner. Når han holder Lise i hånden, er alting meget lettere. Jeg mærker efter. Jeg mærker mig selv. Når jeg holder om Lise, så tager jeg det ind. Altså, jeg mærker Lise, jeg mærker, hvor hun er, og jeg mærker mig selv samtidig. Ifølge Claus handler det om nærvær, om ro og om at kommunikere uden at tale. Det vil sige at det er ordløst. Det er ikke, og det er også noget med tit ikke at sige noget. Altså at bare sanse og mærke, og man behøver ikke sætte ord på alting. Og det at holde i hånden, det er jo noget ordløst. Ordene, dem kan man så bruge på andre tidspunkter, ikke? Jamen helt utroligt. Altså, det gjorde jo også, at jamen, når jeg holder Claus i hånden, og også om natten, så falder jeg til ro, og det hjælper på hele mit system. Så midt i sygdommen der, at jeg synes, det hele var så hårdt, så lå jeg og var rigtig glad over, at du var der. Ja. Ja. Med Claus i hånden kunne Lise langsomt begynde at få kontrol over dele af sit liv. For eksempel fandt hun ud af, at hun involverede lægen i for mange beslutninger. Hendes tænder var blevet ødelagt af kemoen, så skulle hun bruge 15.000 kroner på at få ordnet tænder, selvom hun ikke vidste, hvor længe hun ville leve. Og samtidig havde Lise og Claus lyst til at købe et sommerhus i Sverige. De spørgsmål vendte hun med sin læge. Vi havde lige mistet vores langtidslejede hus i Sverige, og vi havde overvejet at købe et nyt. Nej, det synes han var en dårlig idé, men tænderne, dem synes han skulle laves. Ikke? Men det var sådan en måde at illustrere på, at han tænkte, der kom nok et tilbagefald, så det var måske lidt overdone at købe et nyt hus i Sverige. Den slags beslutninger er ikke noget, man skal involvere sin læge i nødvendigvis.
selvom det er svært ikke at gøre det. Og nu har vi så her i påsken købt et hus i Sverige, og jeg skulle tage mig meget sammen til ikke at spørge lægen først. Jeg har fået en ny læge, og da vi så fortalte hende det, og jeg fortalte også, at jeg havde haft lyst til at spørge, men også tænkt, jamen det skal vi ikke blande sundhedsvæsenet ind i. Og så var hun, jamen selvfølgelig skal I det, selvfølgelig skal I det, og kan jeg komme og besøge jer? Ja. Når man rammes af en så alvorlig sygdom som kræft, så falder ens verden naturligvis sammen. Den her rumba. Det efterår, hvor Lise var mest syg, besluttede hun og Claus at plante et lille håb for Lise. Det efterår, hvor jeg var mest syg, der købte jeg nogle planter. Vi var ude at købe nogle blåbærbuske og en rumba. En del af tankerne, da vi plantede den det efterår, var, dem kommer jeg nok ikke til at høste og sådan, ja. Ikke? Det er nok sidste gang og sådan noget, men alligevel at sige, jamen så må man gøre det for nogle andre eller et eller andet. Men også for ligesom at plante et lille bitte håb hos mig selv om, fordi jeg ville jo gerne have blåbær og brumbær i haven. Og hvor har jeg nydt det mange gange at gå ud til min morgenmad og få plukket nogle friske bær og komme på min grød. Ikke? Så jeg vil sige, at jeg vil anbefale folk, som har alvorlig sygdom, at plante en plante, som de håber, at de kan komme til at smage frugterne af.